Her der er havemuren færdig i denne her side i forbindelse med etableringen af et nyt bed. Og det er altså noget, jeg har lavet i den rigtige gartner. Det her, det er muren, som den tager sig ud nu, efter jeg har arbejdet på den i går. Og det er som sagt det nye bede her, som er ved at blive etableret. Jeg har lavet et andet bede herover. Her der skal jo ikke være en pikstens platform her, der bliver støbt, og så kommer der traptrin op til græsplænen. Her der har jeg lavet et andet bed. Og der er både med roser og sempervivum og rhododendron og pioner og silkepioner og bunderoser og med tulipaner og perlehyacinter og pinus mugo. Det er de her javder, der strider op der, de her små grænder. Så nu mangler jeg det sidste stykke her for det muret, og det kommer så i næste afsnit. Her der har jeg de her Chami Paris, dem købte jeg ikke højere, de var ikke højere end 15 cm, da jeg købte dem. Og nu er de altså noget heroppe i den her højde. Så er jeg en hydrangea der, og en til her. Det er spændende at se, hvad farve de får. Det er jo afhænger af fuldt af den pH-værdi, som de står i den jord. Og så er der en ellipseformet Lausorasus her. Så det er det bed, som de tager ud lige nu. Og så er det nye bed derovre. Så vi fortsætter i anden afdeling med færdiggørelsen af bedet.